Hej, det er Kia EV6 GT. Et powerhouse af en bil med hele 585 hestekræfter, og nu med endnu en prisnedsættelse, denne gang på 70.000 kroner. Kia EV6 har tidligere været udsat for en prisnedsættelse i forbindelse med Kias lagersalgskampagne. Men nu kan du nøjes med at betale 419.999 for denne topudgave af Kias EV6. Bilen har naturligvis 7 års garanti og den lynhurtige opladning, som Kia EV6 er kendt for. Herudover har den alt, hvad hjertet kan begære af udstyr. Den har sportigt design, og den accelererer fra 0 til 100 på en tid, hvor de fleste GT'ere må give op. Og så får du fantastiske køreegenskaber, både til sjov, men også til hverdag. Alt sammen i en og samme pakke. Så kig forbi Max Due AS i Køge, Ringsted og Næstved og oplev Kia EV6 GT. Klik i øvrigt på linket og se alle vores biler til omgående levering. Her finder du også vores andre EV6-modeller, som vi i øjeblikket kører lagersalg på.